Jeg var ikke glad for de stakkels fluer leve. Hit dem. Det kan du. Jeg bliver skyld med den her nye. Det skulle jeg ikke. Hvorfor så voldelig? Au, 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 au. Der er ingen, der skal overtage mit toilet med sådan nogle fucking banan. Au, au, ikke mig. Men han er altid nej. Au, min mave. Min mave. Hvad jæger du? Jeg jæger banan. Hvorfor kom du til toilettet, Sasha? Hvorfor er du sidder der? Fordi jeg var så tisse på nu. Ej, nu kan jeg ikke holde den selv her.